Hej, hej derude. Ja, undskyld dig lidt rodet, men jeg vil ganske kort sige tusind tak for de 10-11 mennesker, som nu følger mig her på YouTube. Det er jeg meget glad for, at der er også nogen, der gider det, selvom at jeg primært bare bruger YouTube til en slags reklame for min side på Facebook, som I også kan gå ned og tjekke ud nede i linket. Ellers så kan I bare følge mig her og få de ekstra videoer med, som jeg nu ikke smider op på YouTube, men hvis I vil holde jer 100% opdateret på, hvad der går rundt og sker i mit liv, og så videre og så videre, så er det altså der, det hele foregår, ikke? Så ja, men tusind tak for det. Hej hej, I må have det godt.